Jeg hedder Nikolaj Juler, og jeg skal selvfølgelig snakke om J, fordi jeg hedder Juler til efternavn. Jeg er kunstner, jeg er urban kunstner, det vil sige, at jeg laver en masse byrumsinstallationer, kreative installationer i byrummet. Jeg arbejder meget med grønne planter, men jeg arbejder faktisk også med beton, når det er nødvendigt. Jordisk. Jordisk er kunst, fordi det er noget, mennesket har skabt. Det er noget, som vi har skabt for, at det skal blive. Og det er ikke noget værsligt, hvor religionerne er med til at bestemme. Jern. Jern er noget, man bruger meget i skulptur, i kunst, fordi det er meget holdbart, og det er noget, man kan lave nogle robuste udtryk ud af. Jern kan virkelig give et massivt og kraftigt udtryk, hvorimod fjer for eksempel eller vats, det giver et helt andet udtryk. Så jern, det er med til at cementere kunsten i det offentlige rum, for eksempel. Justesen. Juks. Jeg. Jargon. Jargon. Kunst kan have en bestemt jargon, måden man omgås på, for eksempel i gallerier og miljøer, men også egentlig det kunstneriske sprog er også en bestemt jargon, man skal kunne prøve at ikke skrive sig ind i, men i hvert fald leve op til, altså en mere kunstnerisk jargon end en direkte håndværkermæssig jargon. Og det er jo egentlig bare en måde at tænke sit fag på. Junkskulptur. Japanisme. Jantelov. Jantelov, det er jo noget, vi har overalt, og vi har bestemt også den i kunstverdenen. Janteloven vender jo egentlig to veje, både at man ikke selv skal føle, man er noget, men andre jo bestemt også hjælper en med ikke at føle, man er noget, eller at man laver noget specielt kunst, og kunstner er måske lidt mere dygtig til at se ud over janteloven og være mere ligeglad med, om folk nu også synes det, fordi det er egentlig ikke det, der er relevant, om der er mange, der synes det. Det, der er relevant, er, at man gerne vil af med det udtryk og det værdier, man gerne vil sætte på spil. Det er det, der er vigtigt. Derfor er janteloven, jamen jo, den findes. Jordfarver. Jord. Jeg bruger selv meget jord, når jeg laver kunst. Sidst jeg lavede en stor installation i Randers, der brugte jeg 10 tons jord. Og jorden er jo til for at skabe et fundament for, at man kan have sine skulpturer og sine installationer. Jeg arbejder med grønt, så det er en nødvendighed, det er livsgivende for det, jeg laver. Oftest er jeg nødt til at lægge et lag af jord, før jeg lægger grønne materialer, for at de kan overleve. Så jord er en stor nødvendighed.